Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube kanal. Både til jer som er subscribet, og selvfølgelig de nye seere der eventuelt er her. I den her video vil jeg fortælle lidt om hvordan jeg fik fat i den nye iPhone 6 Plus helt gratis. Det skal så lige sige, inden jeg går ned og disliker min video helt vildt, at jeg har vundet den i en konkurrence. Så ja, jeg har selvfølgelig været lidt heldig. Det der egentlig skete, det var at lige nu der har jeg en iPhone. Nej, jeg har ikke en. Jeg har en Samsung. Samsung Galaxy S4 Active, som jeg kom til at tabe. Så du kan se her, den er pænt smadret. Så og jeg fik at vide af en kammerat, den er pænt dyr at lave, altså at få en ny skærm. Så jeg ledte faktisk bare efter en ny telefon. Og så kom jeg forbi den her konkurrence, som jeg tilmeldte mig til for 3 uger siden, tror jeg det er efterhånden. Jeg tilmeldte mig, så tænker jeg egentlig ikke mere over det, fordi jeg plejer sgu aldrig egentlig at vinde noget. Så her i går, der blev jeg ringet op af et nummer jeg ikke kendte. Så jeg gad sgu egentlig ikke lige at tage den, men så jeg, at der blev lagt en telefonsvarer. Undskyld. Så ja, på den telefonsvarer der fik jeg så at vide, at jeg havde vundet den her iPhone her, og jeg var sådan helt, hvad man. Jeg ringede så tilbage for at høre, om det var rigtigt, om det kunne passe og alt sådan noget der, men den var sgu god nok. Så jeg får en ny iPhone sendt her næste uge. Bare sådan en ren nysgerrighed, så spurgte jeg så, hvor mange der vinder den her telefon her. Og jeg fik så at vide, at der er 10 telefoner på højkant hver måned, indtil, altså i den løbetid, som konkurrencen løber på. Så derfor så tænkte jeg vil sgu da lige dele det her link her med jer. Så det kan du finde hernede i beskrivelsen, hvis du gerne vil vinde en iPhone. Så fandt jeg også på samme side, så fandt jeg nogle andre konkurrencer også, som jeg også lige vil smide hernede, hvis du gerne vil deltage. Det er selvfølgelig helt gratis at deltage. Du skal bare åbne, og så skal du bare deltage. Ganske gratis, og så kan det være, at du er heldig, at du vinder. Det skal så lige siges, at min adblocker, du ved, det er sådan en tilføjelsesprogram til ens browser, hvis man er træt af reklamer. Den blokerede siden til at starte med, så hvis du har sådan en, så skal du nok lige slå den fra. Men det kommer lidt an på, hvad for en adblocker du har installeret. En af mine kammerater for eksempel, som jeg delte linket til på Facebook, han har nemlig også adblocker, men han har en anden version eller en anden plugin. Han havde ikke nogen problemer. Så hvis du bare får sådan en hvid skærm, når det er at du trykker på linket hernede, så skal du nok lige slå den fra. Men det var sådan set det. Hvis du kunne lide den her video, så må du meget gerne lige smide et like, og selvfølgelig jeg må da også gerne subscribe, det vil jeg ikke have noget mod. Ja. Og selvfølgelig dele links nede i beskrivelsen på Facebook, hvis du har lyst til at dele det med dine venner. Det må du selvfølgelig selv om. Men egentlig, jeg tror ikke jeg har mere at sige egentlig. Selvfølgelig bare super glad og tænke, at det skal jeg fandme dele med mine subscribere, selvom jeg kun har lidt over 100 lige nu. Så ja. Men jeg ønsker alle sammen held og lykke, hvis I deltager. Det er selvfølgelig helt frivilligt. Så, men ja, vi ses jo bare. Hej hej.